Kommando til Klampenborg Classic, 1800 meter, er i gang. Starten er gået med første ude, nummer 2, Irish Fire mod front. Ned foran nummer 1, Sir Camelot ude i banen. Fin start også af 5, Ready Teddy, sammen med 4, Silver Wings. Placeret femte favoritten, nummer 3, Good Fortune. Sjette, nummer 6, Unconquerable. Sidst, nummer 7, Hollywood Boulevard. Men det er Bent Olsen, trænede Irish Fire i front. Den vandt altså senest, hvor den slog Sir Geoffrey. Sir Geoffrey, der slog Fantastic i Tuborgs åbningsløb tidligere på året. Men nu fører nummer 2 Irish Fire. Udvendig 5 Ready Teddy er op og se til, at tempoet det ikke drosles for meget. På tredjepladsen nummer 4 Silver Wings i inderbanen 1, Sir Camelot i anden position, derefter som femte 3 Good Fortune. Nummer 6 Unconquerable skygger de førende hester også i sporene på vej frem. 7 Hollywood Boulevard, der nu her, hvor der er lille temponedsættelse, kommer frem udvendig på Good Fortune nede i feltet. Men det er fortsat Carlos Lopez i front på nummer 2 Irish Fire. Den fører anden udvendig nummer 5, Ready Teddy. Jakob Johansen er fremme og udnytte råstyrken på Ready Teddy. Indvendig ligger den også med kræfter i behold. Sir Camelot udvendig. Good Fortune trækker tættere op. Unconquerable er med i ryg. Udvendig Hollywood Boulevard. Sikke et tæt samlet felt, vi har her i Klampenborg Classic. Så er de klar til at rette op til de sidste 550 meter. Udvendig i banen, Ready Teddy helt op til nummer 2, Irish Fire. Irish Fire får løse tøjler. Indvendig nummer 1, Sir Camelot. Good Fortune får lov til at gå. Unconquerable angriber. Good Fortune. Good Fortune on Conquerable yderbanen. Helt ude ved publikum kommer de begge. De er passeret Ready Teddy. Good Fortune i front. On Conquerable prøver det i øjeblikket. Good Fortune, så går den indvendig on Conquerable. Indvendigt Ready Teddy. Men det er Good Fortune, der fører. Så kommer Ready Teddy og slår kontra indvendigt. Good Fortune på vej hjem. Favoritten vinder i tredje afdeling af V5. Klampenborg Classic til Good Fortune.